lever han egentlig at spise? Det er langt, der er nede i skovpanden. Ja. Ja, for hvem? Ja, jeg vil også se, at det er de to lam, der fik der. Jeg kan ikke lige se roen. Jeg ved ikke. Jeg fik den i hvert fald ikke i første skud. Det fik jeg nærmest. Jeg kunne ikke se den. Ja, det stoppede vel om, så kom den sgu tættere på. Jamen den opdagede os nemlig. Den kunne lugte os. Ja, jeg kunne også se den lige pludselig rejse op der. Og jeg tænker, skide for saten, men jeg vidste ikke om korn, det... Jamen det var det nemlig, det var for højt. Ja.